og velkommen til vores kanal, Krea Familie. Vi lovede jo, at vi ville lave noget i dag, og så jeg har fået æren af at starte med Krea-projektet, så i dag der skal vi hækle et påskeæg. Så man skal bruge en tyk hæklenål. Det er en størrelse 5,5 til 6 burde man egentlig. Noget lækkert fluffy garn. Et lille styroporæg. Det kan du købe i Søstrene Grene eller Panduro for eksempel. En lille stor nål. Og en lille maskemarkør og en saks. Så jeg starter med lyserød, for jeg elsker lyserød. Det kan jeg også lide. Så kan du også lide lyserød? Ja, det er min yndlingsfarve. Egentlig ville jeg lave det, der hedder en magic ring, men det kan man ikke rigtigt med det her chenillegarn. Så jeg starter bare med at lave 2 masker. 2 masker. 2 masker. Og Jeg ved godt, hvad 2 masker er. ja, lige præcis. Og så hækler jeg ind i denne her, så jeg laver sådan en mini-ring. Det går lidt skørt for sådan her. Sådan der. Og så, fordi jeg er sådan en type, der freestyler, så har jeg har siddet med de her æg et par dage. Jeg laver 6 fastmasker rundt om. 2, følg med. 3. Hold da op, du gør det hurtigt. Gør det. 4. Ja. 5. Og 6. Hun er altså rigtig god. Så har vi en bund til det her. Ja. Fordi det skal jo ligesom passe til. Til at starte med, så hækler jeg bare, og så lige når vi når midt, så sætter jeg ægget i og hækler rundt om. Så nu kommer den lidt kedelige del. Og så sætter jeg den her maskemarkør i, fordi ellers så glemmer jeg, hvor jeg er nået til. Ja. Og så for at udvide den, så hækler jeg lige 2 fastmasker i 1 maske. Fordi så bliver bunden lidt større. Okay. Og en, og så hækler jeg dobbelt. Og det er bare så blødt det her. Og du er træt? Det er blødt. Er du træt, Zoe? Lidt. Lidt. Det kunne være, at vi skulle have vist alle de æg, jeg har lavet indtil videre. Skal jeg hente nogen? Det må du godt. Kan jeg bare hente alle? Jo, du henter bare vasen med det hele. Sådan der. Så har jeg lavet 9, tror jeg det er. Og jeg kigger hele tiden, om det passer til. Det gør det. 7. Og vise den smukke. Skal vi lige vise det? 9. Se lige der. Og hun har også lavet en her. Ja. Ja, den passer bare ikke lige til de der farver, så det den synes tror jeg hun væk. ikke lige. Så der er et lille fint påsketræ her med og så er magnoliegren. der den her med sådan en lille Rede. rede. Og jeg har sådan en her dernede. Ja. Og se, der er farveskift her, men det gør jeg ikke lige nu. Så nu er jeg nået til den del, hvor det begynder at passe. Jeg ligesom kan sætte ægget i. Så, boing, boing. Det fløj lige fra mig. Nu husker jeg lige at sætte den her maskemarkør i. Sådan der. Hold da, du er nået langt. Ja, men jeg er hurtig. Så. Og så laver jeg bare 2 udtagninger i hver ende. Jeg kan lige vise jer nogle af det. Ja, Nogle af dem, som jeg virkelig godt kan lide. God idé. Jeg kan virkelig godt lide. Den her, den er meget smuk. Og det der farveskift, det er der i garnet. Det er ikke noget, jeg har lavet. Ja. Der er sådan nogle pletter på garnet, eller hvad man kan sige. Altså, jeg kan faktisk også lide Den har jeg lige lavet, og så har jeg lavet sløjfe op i toppen. Det synes jeg så sødt ud. Og så har hun lavet den her, som jeg synes, der er rigtig flot. Jeg skal nok kende dem på igen. Jeg er ikke helt sikker med den her. Den er flot, men Jeg skal lige sige noget. ikke så meget. Nej, den er ikke så pæn, men
Nu er jeg nået dertil, hvor at man kan putte ægget i. Så vender jeg garnet om, for det her det er egentlig vrangsiden. Så vender jeg det om, så jeg kan hækle. Lige et øjeblik. Så jeg kan hækle rundt om, mens det er i. Så skal jeg lige maste lidt ned i. Så sidder det godt fast. Jeg skulle have klippet den her snor af. Må jeg gerne vise? Ja. Og så har vi også den her pinke flatte med en mega flot sløjfe på. Og så har jeg faktisk, eller ikke, jeg har ikke lavet det, men min mor, hun har lavet der er en, jeg prøver at få af uden at ødelægge den. Det er sådan noget fluffy noget. Det her sådan en meget flot en også. Pels. Og det er faktisk noget helt specielt garn, som jeg har arvet fra min søster. Den er rigtig flot. Og så har vi jeg kan bare vise resten. Den her med reden kan jeg også virkelig godt lide. Jeg kan faktisk også godt lide alle, bare den her ikke så meget. Så lad mig Men jeg sagde også, at jeg ville klippe den op og bruge ægget til noget nyt garn, for jeg synes, den var ugly. Ugly. Den er disgusting, som I siger. Ja. Yeah. Nej, det var ikke nogen så pæne farver. Det var bare lige sådan en test. Nu er jeg nået så langt, at nu begynder det at blive lidt for løst rundt om ægget, så jeg laver nogle indtagninger, så det strammer til, så ægget ikke bliver ved med at falde ud. Men altså, man behøver ikke at sige disgusting. Nej, det var også bare for sjovt. Det er fordi, jeg synes, det er et sjovt ord. Den er sådan, hvis I godt kan lide den, så skal I bare skrive det ned i kommentaren. Ja. Og det er så blødt det her, og garn at hækle med. Det er chenillegarn inden fra hobby.dk, noget vi har købt. Vi fik nogle garnpenge af mormor, og så gav vi den gas derinde. Ja, og mine farver var hvid, baby blue og en pink, som vi bruger lige her. Ja, og mine var lyserød og orange, fordi jeg har så vild med den farvekombination lige nu. Og så var det den der hvid med lyserøde pletter eller sådan noget. Så nu er jeg snart nået til toppen. Nu skal jeg lige have lavet en indtagning, den driller lige her. Men se, der er næsten ikke noget tilbage. Så lige om lidt, så kan jeg tage snoren af og sy det hele sammen. Det er da så svært ud. Men hvis du godt kan, så kan du bare. Det ser så svært ud. Det er ikke svært. Det er bare lidt kun besværligt. Der ikke er så gode. Men det er også fordi, jeg har hæklet i mange år. Ja. Hvor mange år har du? Jeg lærte det før Vilda blev til, så jeg tror, jeg lærte det i 2012 eller 13. Det er jo jeg blev jo født 12-13 år siden. Så nu er jeg nået til toppen. Nu skal jeg klippe snoren af, fordi nu skal jeg sy. Og se lige her, så har vi et æg, men det er ikke lige sådan helt pænt inde i endnu. Så nu syr jeg det helt sammen, så vi kan hænge det på træet. Så har vi 2 lyserøde æg. Det kan godt være lidt besværligt. Ja, men det er heldigvis en stor nål. Det er ikke sådan noget mini noget. Ja, de mini, de er så svære. Ja. Jeg syr det bare lige herop, sådan så lukningen bliver lidt tættere. Og så bruger jeg det her til at lave en lykke. Nej, hvad hedder det? Hvad hedder den der? En snor til at hænge det. En hængesnor. Ja. Jeg kan lige vise jer. Nu kommer jeg til at hive ned igen. Hun mener sådan, den her, den her lille snor til at hænge. Ja. Og den er her. Så gør jeg sådan set bare det, at så den kan hænge på træet. Ja. Jeg laver bare en knude her. Ja. Ja. Og hvis der var klip den op, fordi klip den, så går den bare op. Hvis man hiver lidt for meget snoren, ikke også, Zoe? Ja, det har jeg fået. Ja. Så syr jeg det var den. Ikke meningen. Nej, selvfølgelig ikke. Jeg syr den ind i ægget her. Så forsvinder den herind.
Og så sidder det også bedre fast. Og så klipper vi, og op. Tada! Et påskeæg. Lad mig hænge det Så hænger vi det op på træet, og så siger vi tak for i dag, fordi at nu skal jeg ud og lave mad. Ja, Så og så hænger vi vores nye på. der, og så gør vi sådan her. Tada! Tada! Det var simpelthen vores første krea-video. Vi Ja, håber, I synes, den var god, ja, og vi finder på noget nyt til næste gang. ja. Vi ses! Vi ses!